men altså, Nehemias' bog, sådan i kronologisk rækkefølge, den starter med, at man møder Nehemias i Susa, hvor han er, der og arbejder som mundskænk hos perserkongen, og, og så er det så, at Gud faktisk, gennem hans bror, kalder ham til at tage til Jerusalem. Han var en super dygtig æ, mundskænk, altså ellers har han ikke fået den der, den der det job hos kongen, og være en af de mest betroede medarbejdere i, hos perserkongen. Så så han har også dygtiggjort sig. Han har arbejdet for at blive dygtig og blive en dygtig mundskænk øh, og tjene Gud der på et tidspunkt, da, da han træder frem for kongen og skal bede ham om, om de her ting. Jamen, så har han formentlig bedt og fastet en dag også i, i, i fire måneder. Øh, men da kongen så henvender sig til ham, så, siger, så står der bare, jeg bad til Herren, og så begynder han at tale. Altså, at, at bønden er så at sige en refleks for ham. Det han beder om, det er, at kongen skal ændre hans lov, som er, det, det var utænkeligt på det her tidspunkt. Så beder han om at blive stadholder, altså chef i forbyen, og, øh, og så beder han om, selvfølgelig også lige, at pers og kongen skal betale for hele byggeriet. Det er jo meget naturligt. Øh, og og så, så er det, at Nehemiah, han skriver, øh, og det skete, fordi Guds hånd var over mig. Han kommer til Jerusalem og begynder så der at engagere folket i det her projekt med at få genopbygget muren. Det går de i gang med, og øh, i løbet af 52 dage så får de genopbygget hele muren. Man kan jo godt tænke, hvorfor er sådan en bymur, hvorfor er den vigtigt. Øh, men dengang, øh, der betød det, det at, ens, at man ikke havde nogen bymur, Det var faktisk også et tegn på, at den Gud man troede på, den Gud man dyrkede, var en svag Gud. Det Nehemias gør, er at genopbygge folket, skabe, skabe en god ramme omkring folket, så de kan, så de kan beskyttes og så de også kan blive genopbygget som folk, så de kan få fred fra deres fjender. Og dermed genopbygger han også jeg sige, både ja, tempeltjenesten og gudstyrelsen. Og er jo så også med til en del af Nehemiahs bog, er også, at, at folk igen kommitter sig på Guds lov og vil være Guds folk. Godt nok er han rig, men han bruger også alle hans ressourcer i tjeneste for andre. Og sådan, altså i det hele taget, det der med at stille sig til rådighed for Gud, og, og det er bare vildt at møde, få lov at kigge ind bagved, Øh, og, og opleve og høre hans tanker. Men også fordi, at Nehamias bog er sådan en slags dagbog, så, så kommer man jo også bagved og møder bare et menneske, som, som elsker Gud, og som ønsker at tjene ham, og som beder virkelig meget. Øh, så, så også som kristen kan man blive inspireret til øh, altså at have et, et sundt fokus på øh, sig selv, men også på Gud, og, og det at leve et liv i bøn. Der er nogle af de bibelkommentarer, jeg har læst, som kalder det en, en logbog til den overordnede, så at, at han hans syn er, at han er en underordnet, som, som skriver til hans general og fortæller om hvordan slaget er gået. Det beskriver faktiske episoder i Israels historie, så, så ja, man kan jo også gå ned og finde dele af øh, den mur. Som, som man kan datere tilbage til Nijemirs. Det er jo på godt og ondt en, en tekst fra Gamle Testamente, så der er også hele kapitel 3 af en lang øh, navneliste, og øh, vi ser også et af de andre kapitler. Hvis man bare skulle læse et af de 13 kapitler, så vil jeg faktisk anbefale, at man læser kapitel 9, fordi det er sådan en, en lang bønd, øh, faktisk et overblik over Gamle Testamente, øh, hvor der bliver nævnt sådan konkrete beretninger og, øh, fra, fra Israels historie. Så på den måde får man et godt overblik over Gamle Testament også. Og det, som er sådan nøgleverset i kapitel 9, der, det er, at, Gud gennem det hele, selvom de som folk har svigtet igen og igen, så er Gud barmhjertig og trofast. I mødet med loven og Guds lov, der, er det så også, at folket indser, jamen, vi har svigtet, vi har fejlet. der er faktisk en grund til, at, at Gud han er vred på os. Og, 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 derfor giver de sig til at græde og sørge over det, de har gjort. Så på den måde vender sig til Gud. Og der er det så lige der i den situation, at Nehemiah som siger til dem og Esra, I skal, ikke, I skal simpelthen ikke græde, fordi der er noget, der er grund til at fejre, der er grund til at fest, og det er glæden i Herren. Det er der, vi skal hente vores, vores fred, vores glæde. Fordi det, med loven er ikke det eneste at sige. Der er også et evangelium. Så, så allerede der er der i i gamle testament er der en, en, en profeti en en ting der peger frem mod Jesus